Har du også en masse gamle ting, som du ikke bruger mere? Her kan dit gamle skrald blive til nyt guld for andre. Velkommen til byttemarkedet. Nu er vi i gang med byttemarkedet, og se hvor mange der er. Det er en mega succes, der er her mange mennesker. Selv synes jeg, at det er helt fantastisk at sætte nogle ned, man ikke har brugt i 3 år eller et eller andet, og så bliver det snuppet med det samme. Det synes jeg er næsten bedre, end at selv finde noget. Så havde jeg en paraply med, og så var der en dame, der kom hen til mig og sagde sådan: det er helt fantastisk, jeg har fundet den her paraply, og jeg var ude og kigge i alle mulige butikker, og her så ligger den bare gratis, og så blev man helt glad indeni. Ja, mor kommer lige om lidt. Ja, så. Ja. Nej, altså det synes jeg er en god idé, det der med at bytte, men altså, det er jo ikke alt, der kan byttes. Man kan jo ikke bytte følelser, og man kan jo ikke bytte stemninger, eller bytte børn for den sags skyld, vel? Benjamin Gustav? Og en anden ting, som er rigtig godt ved byttemarkedet, det er, hvis man har den her lille shoppetrang, så får man i hvert fald stillet noget af det her behov ved at så gå rundt og finde gode sager. Og jeg kom med en sæk, der ikke var så stor, og gik med en sæk, der var kæmpestor. Kæmpestor. Ja, jeg har også fået en film og en nejlak her. Jeg har faktisk nogle stort sæt med en til. Bare i brune, lånt til min lillebror, som han har flækket ude på skateparken. Ja! Jeg fandt mig sgu lige en chick her. Hun er ikke lige så køn som hende, jeg kom med, men til gengæld så går hun hele vejen. Så nu har jeg måske på nye. Så er han fri for at købe på nye bukser til. Den her, den er bare så rummelig. Der er bare plads til alt i den her taske. Ja, det kan nu godt være, at det har taget lidt overhånd med det bytteri. Altså, jeg mener, det ene bytte tog bare det andet, og så... Men jeg har da fået en brødrester ud af det. Matching set.